Velkommen, mine damer og herrer. Emnet flad jord har jo været i aftenshowet. Og man kan jo næsten sige som forventeligt, så med vanlig propaganda-vinkling, så skal et emne, man ikke bryder sig om at tale om i disse medier, jo selvfølgelig latterliggøres. Jeg kan huske sidst, jeg så noget om konspirationsteorier, der endte med, at jeg tror det var, at der var nogen, der påstod, at de olympiske lege i 1972 eller lignende var optaget fake i Sydsverige. Og det er jo klart, så kan herre fra Danmark så hurtigt videre tænke, de er jo også tossede, disse konspirationsteoretikere. Man må jo sige, inden vi lige går videre her, at ordet konspirationsteoretiker jo faktisk opstod, da der var store dele af USA's befolkning, der ikke måske lige helt frem troede på omstændighederne omkring mordet på John F. Kennedy. Der valgte man så at lave det, der hedder en psyop, altså man labelede dem med et mocking-navn, som man siger konspirationsteoretikere om den. Og så hvis man kan sætte det prædikat på folk, så kan man feje alt ind under gulvtæppet. Det er jo meget praktisk, man behøver ikke at snakke om mere. Men at latterliggøre folk, det er stadigvæk ikke videnskabelig dokumentation. Sølvpapirshatte udtrykket kom i øvrigt efter dem, der ikke ville tro på den officielle forklaring om 9/11. Men det er jo så en anden historie. Og det behøver vi ikke belyse yderligere. Det er ikke det, vi skal snakke om her. Det er den flade jord. Og i aftenshowet var der jo man kan jo nærmest kalde ham Ole Lukøje til stede, fordi det var jo ikke meget, han leverede af gode emner, folk kunne sidde og tænke lidt over, måske, hvis man har lyst til det. Og jeg skal da indrømme selv, da jeg så emnet første gang, tænker jeg, nu spænder jeg lige buen. Men jeg vil hævde, at hvis I sætter jer ordentligt ind i det, så vil I synes, at der er mere i det, end man først lige umiddelbart tænker over, når man hører om emnet. Men jeg vil ridse 3 punkter op i stedet for. Kort og enkelt, så har man lidt at tænke over. Det første emne, det er simpelthen ganske enkelt vores vand. Vand lægger sig altid fladt. Det er en simpel dynamik, vi alle sammen kender til med vand. Den egenskab kender vi. Og jorden er dækket af 71% vand. Hvordan kan det hænge sammen med en globus? Der er ikke kurvet vand nogen steder. Nummer 2. Nordstjernen. Den står altid stille på samme punkt, og alle stjerner bevæger sig omkring den fra øst til vest. Når man kigger på den heliocentriske model, der er en video, I kan se nu, så kan man jo nok se, at det giver absolut ikke nogen mening, at du kan tage de her timelapses med af Nordstjernen og stjernerne, der roterer omkring den, fordi hvis man ved en smule om fotografering, så ved man, at hvis man kommer til at skubbe en smule til kameraet under sådan noget uendeligt blinde, så har man ødelagt sin optagelse, og det svarer det jo faktisk til, når de der stjerner snurrer rundt, som de påstås at gøre i den heliocentriske model. Igen, simpelt og enkelt emne, som man også undgik i denne tv-udsendelse. Nummer 3. Teorien tyngdekraften. Det er jo en teori i ordet sig selv. Man må prøve at forstå en ting, at noget af det, de påstår igen i den her heliocentriske spindkuglemodel, det er, at månen påstås i deres optik, og det er jeg overhovedet ikke enig i, men det er ikke det, vi snakker om her, det er, at den er 30 jorddiameter væk i afstand fra jorden. Det er en anselig længde, hvis man tænker over det. Det er jo 450.000 km eller lignende, hvis man tager jordens omkreds. Det kan også være, at jeg lige skulle have regnet efter det, men det er jo også ligegyldigt i og for sig, fordi 30 jorddiameter væk, der holdes den her magiske tyngdekraft, den holder fast i månen og trækker den rundt med, og 27 dage påstår de, det tager månen om at komme rundt. Det kan jeg også øvrigt, når min måne specielt udkommer, lægge en 7-tommer svøm henover, at det er ikke det, der foregår. Men teorien tyngdekraften med månen, som er 30 jorddiameter væk, magisk holdt fast af en usynlig beam me up Scotty, man ikke kan se. Hvordan kan en sommerfugl så lette, når der er en kraft, der er så stærk, at den kan holde så tungt et objekt, så langt væk, fast i et omløb omkring jorden, som de påstår.
Og sådan er det jo hele vejen igennem med deres netop teorier. De kan ikke bevise dem. De har jo for eksempel aldrig kunne fremvise en model, hvor de tager et solidt objekt, får vand på det, får det solide objekt til at snurre rundt, har et andet objekt i omløb omkring det, som de påstår, der sker med den magiske tyngdekraft. Men tyngdekraften siges at trække ind mod centret af jorden. Det er jo så sjovt, hvordan kan det giver jo ikke nogen mening. Altså, det giver jo ikke nogen mening. Men man må jo selv sætte sig ind i tingene og undre sig over disse morsomme paradokser med at for eksempel en lille sommerfugl, den kan lette, samtidig med at månen kan holdes magisk fast. Man kan, og sidst, jeg sagde godt nok, det kun skulle være 3 ting, men jeg vil da lige flette ind, at, og måske også til de religiøst interesserede, at alle astronomer, som har været med til at lave den her heliocentriske model, stort set har været jesuitter. Det har man måske ikke lyst til at tale så meget om heller i Danmarks Radio. Eller TV2, eller hvad aftenshowet er, undskyld, jeg ser også lidt mainstream medier, jeg vil ikke programmere sig deres pjat. Og nummer 5, som jeg vil sige også, det er, at alle heljordsfotos, der eksisterer, de er CGI-sammensætninger. De er lavet i Photoshop, der findes ikke rigtige billeder i jorden. Det kan være, man tror det, men det er der ikke. Der er 8 forskellige udgivet officielt af NASA. De er alle sammen forskellige i form og farver. Kontinenterne skifter størrelse. Det er jo simpelthen en farce at se på ud over alle grænser. Men det er jo fordi, vi alle sammen er blevet præsenteret med globussen fra starten af i skolen, og vi har ikke stillet spørgsmålstegn ved det her. Jeg har selv været Star Wars-fan. Ikke? Og vi har alle sammen prøvet de her ting. Vi anede ikke, at den der ting rød-blå kunne være svindel. Der kunne være noget med bankerne, der kunne være det ene, og der kunne være det andet. Men det her, det er evident, fordi det har ikke noget med teori at gøre. Det har noget at gøre med naturvidenskab. Mit første emne, vand, lægger sig altid fladt. Du kan ikke se kurven nogen steder. NASA selv nu er begyndt at sige, at du skal 33 kilometer op i luften, før du kan se den her såkaldte kurve. Den gamle græske filosof, som snakkede om, at skibene sejlede ud over kurvene, havde du stukket ham en kikkert dengang, så havde han debunket sig selv og sagt, nå jo, jeg kan se den endnu. Så der er mange af de der ting, ligesom den der med, at han var 2 forskellige punkter og målte solens vinkel på en skygge på en stang. Hvordan kan han have gjort det i den samtid, hvor man ikke havde præcise uger? Hvordan kan han vide, at han havde været nøjagtigt på samme tid, på samme sted, hvis det endelig var det? Altså det er jo... Rejste han sådan fra instant, warpede han så fra det ene sted til det andet, eller hvordan? Altså, han kan jo kun tidligst en gang hver år, så være på samme tidspunkt, på samme sted, 2 forskellige punkter. Det kan ikke lade sig gøre på anden måde. Nu må man lige spænde buen der. Og sådan er det hele tiden med de der teorier. De er ikke bakket op af naturvidenskab. Og det er det, hele problemet ligger i det. Nordstjernens eksempel er fantastisk også. Man må tænke sig lidt om. Men nu når de ikke kunne finde ud af det aftenshow andet, end at han Ole Lukker ind i det, kan man heller ikke forvente andet end de der mainstream medier. De er jo fuldstændig topstyret, ledelsen sidder de rigtige steder, der er trukket i alle trådene, så er vi andre jo nødt til at gøre det. Tak for i dag, og jeg håber dem, som er nysgerrige, selv går på nettet og kigger på forskellige videoer udgivet af forskellige folk. Og jeg vil helt klart advare mod, der er meget sådan noget disinfo. Altså den første, det er Flat Earth Society, men det er så gammelt, og alle ved måske efterhånden, det er disinfo, men den nævner vi lige. Så findes der en hel masse i dag af sådan nogle, som også prøver at styre folk i forskellige retninger. Og hold jer væk fra det. Kig på dem, som interesserer sig for det naturvidenskabeligt, og måske er der også nogen, der har noget politik. Jeg må selv også sige, at sådan en som Erik Dubai kan jeg godt anbefale, fordi ham startede jeg selv med, han siger måske nogle kontroversielle ting om 2. verdenskrig, nogen ikke kan lide, men hans emner omkring den flade jord, det er til UG, der er ikke noget at komme efter. Og man kan jo også sige om 2. verdenskrig, det er jo også en underlig krig, fordi der er jo ikke nogen andre krige i verdenshistorien, du lovmæssigt ikke må tale om. I for eksempel 18 til 20 lande her omkring os, der er der jo simpelthen lovgivning for, hvad du må sige og ikke må sige omkring, hvad der skete eller ikke skete dengang. Og sådan noget, det er jo
i sig selv underligt og betænkeligt. Der er jo ingen andre perioder i verdenshistorien, der er det. Så hvad der er op og ned dengang, det er jo ikke til at sige. Men jeg har jo også den holdning, og det er også derfor, jeg ikke bruger så meget måske lige med det er, at vi lever nu, og de har altid lavet teater med menneskeheden. Altså, de har altid spillet os ud mod hinanden. De har altid fået nogen til at være offer. De kan slagte et helt folkefærd, hvis det passer dem. De har ingen hæmninger, hvad sådan noget angår. Ja, nu kommer vi lidt ud over emnet flad jord, og det var måske ikke lige meningen i denne her udgivelse, som bare skulle være 3 enkelte emner. Men sådan er det jo. Verden og livet er komplekst, men gå ud og søg på nettet. Man kan sige lidt som, måske er Bibelen også bare en omskrivning af deres styresystem, men der står alligevel et sted søg, at du skal finde, og det er nu et smukt ordsprog, så det vil jeg opfordre jer til, og vi skal heller ikke tage mine ord for gode varer, hvad jeg siger omkring de her ting. Jeg siger bare, at når de laver sådan en emne omkring den flade jord, så er det da uvederhæftigt, at de for det første tager en person, som tilsyneladende hvis kun har været medlem af den her gruppe, og ikke engang stifteren selv af gruppen, om han så har interesse i det eller ej. Jeg tror, de fleste af os, der er rigtig vågne, absolut ingen interesse i at stå i mainstream-medierne. Ikke om det har noget med anonymitet eller gøre, men man ved, at de fordrejer og forpurer tingene, og deres argumentationsform, det er jo latterliggørelse af andet. Det har jo ikke noget at gøre med en rigtig videnskabelig diskussion, hvor man sætter sig ned voksen og siger, nu skal du søge, her har vi mine synspunkter, så har vi mine synspunkter. Fordi ham der forskeren for det DTU, jeg kan garantere dig på, at jeg kan give ham 20 spørgsmål, så han sidder helt på glat i, så han aner ikke, hvad han skal svare. Og jeg har også nogle joker i baghånden, jeg ikke har udgivet nu omkring månen, og de kommer, og jeg hygger mig så meget over dem, fordi du ved, et af jeg går og laver dem, og jeg har fundet nogle ting, som ingen andre heller ikke i fladjordsmiljøet har fundet endnu. Men det er sådan lidt skægt, fordi man kan se på et tidspunkt, når puslespillet falder sammen, at ja, det bliver skægt at se, hvad de vil sige til det. Det bliver meget svært at forklare for dem, men ja, det glæder den tid, den glæde, som jeg vil sige, fordi det er jo for mig helt evident, at jorden står bomstille, og den er flad i et vist, altså et omfang. Og man kan sige, hvis man skal gå videre i teorierne, jamen hvad der, ligesom dengang man troede på en globus og det uendelige univers, der udvider sig, jamen hvad der så på den anden side, jamen det er også et spørgsmål, som jeg selv på et teoretisk plan arbejder med, det vil jeg også udgive noget om på et tidspunkt. Jeg vil sige om det as above, so below, altså som ovenover, som nedenunder. Jeg tror faktisk, vi har et spejlunivers, men det er sådan en anden historie. Også interessant selvfølgelig at spekulere om, hvad er vi, og hvor kommer vi fra på mange områder. Men det, jeg synes, det vigtigste med fladjordsemnet, det er, at altså sige, til jeg selv har gjort, jeg har jo startet med at købe nogle kigger, og nu er jeg kommet op, jeg har meget små midler, men jeg har købt et brugt gammelt teleskop, som jeg nyder meget at gå og hygge mig med, og det bestyrker mig kun mere og mere i alle mine overbevisninger om, at jorden er flad som en pandekage. Men jeg vil så sige, der er jo flere modeller i spil, og jeg fremviser også nogle billeder her af, hvordan, det er ikke nogen, jeg selv har tegnet, i dem her. Og her mit fladjordskort, som jeg sidder og redigerer på, det udgiver jeg heller ikke endnu, for jeg har udgivet det som en plakat. Og så kan folk købe det via en eller anden plakatbutik, og så må ejeren det og tjene lidt, og sådan er det. Men jeg vil gerne have det ud, for jeg synes, det er blevet rigtig flot lille kort, jeg har lavet. Og nu snakker vi en hel masse om mange ting, og kommer lidt derudad, men jeg synes, det er vigtigt at sætte jer ind i noget naturvidenskab, se hvor det fører jer hen af, fordi det er ikke til at forklare. Men det jeg vil sige med det, og der tabte jeg lige tråden, og sådan kan det gå for os alle, det er, at hvordan jorden altså ser ud. Man kan sige, FN-kortet, som den giver et clue. Altså eliten kan jo godt lide at drille os med at mokke os. Se hvad vi ved, og I ved det ikke. Det er jo nok lidt, som det ser ud, men om der er mere land ude på den anden side af den antarktiske cirkel, iskant, om man vil. Jeg har ikke været derude, jeg kan ikke sige det. Det kan være, det er sådan, det ser ud. Der er en iskant hele vejen rundt. Der kan også være huller i den forskellige steder, så man kan komme ud. Det er jo ikke til at sige, mange af de der områder er jo fuldstændig ufremkommelige med, hvis man kigger på mine videoer omkring jetstrømmet, så kan man se, at omkring cirkelområdet, der har du sådan en modsat ud af rotationsjetstrøm, der går på fulde gardiner altid, ligesom man også har inde i midten. Der er meget på min kanal om naturens dynamik og sådan nogle ting, men da min kanal i de sidste 2 år har været skjult af det, der hedder YouTube Shadowband, så kan man, og man kan sikkert heller ikke finde den her video, hvis man googler tagordet flat earth eller flad jord og alle de andre ting, jeg skriver på dem altid. Den eksisterer simpelthen ikke. Det er som om, jeg aldrig udgiver videoer, hvis man kigger på
nye uploads inden for YouTube. Og sådan er virkeligheden. Det, som de ikke kan lide, det skjuler de algoritmer. Så hvis man har siddet og søgt på emnet flad jord og aldrig fundet min kanal, jamen, så er der en grund til det. Og sådan er det. De styrer verden med hård hånd, og det har de gjort siden den trykte presse blev opfundet. De overlader intet til tilfældighederne. Men altså, om nogen har et par 100 følgere, og sådan, det går de ikke så meget op i. Det er først, når det kommer op i et par tusind, og det kan rykke noget, så begynder de at sætte flere og flere agenter ind. De har også nogle gange prøvet mig, men de kan ikke så godt lide at eksponere mig, fordi jeg har de her kontroversielle ting om naturdynamik, også noget omkring jordskælvsdynamik, hvorfor opstår de. Det kan man også kigge videre på min kanal, hvis man er interesseret, men det som jeg nu vil runde af, fordi jeg har andet, jeg skal lave det af, det som Aftenshowet lavede der omkring det flade jord, det er jo ikke seriøst. Altså, uanset om man tror på det emne eller ej, man er dope-tilhænger, og man vil blive fast, og man siger, ja, nej, det tror vi ikke på. Det har jeg fuld respekt for. Folk skal jo være der, hvor de selv, altså jeg kan ikke overbevise dig om noget. Det er en rejse, du selv gør dig. Du gør dig dine opdagelser, og så hvis du får en aha-oplevelse, så er det fordi, du har det sådan. Og sådan har jeg det med det. I øvrigt så kan man sige, at det er jo ikke fordi, at folk vågner op til en flad jord, at de så lige bliver bedre mennesker. Det skal man jo ikke forestille sig. Det har jeg set utallige eksempler på i fladjordsmiljøet, at der er mange af dem, de kan sådan set lige så godt blive på en spinglobus, eller så føre rundt fra konflikt til konflikt. Så det er ikke det. Men jeg synes stadigvæk, at for mig i hvert fald, som altid var søgende efter viden, synes jeg, det er, jeg vil gerne vide, hvor jeg bor og hvordan det ser ud. Jeg er godt klar over, at jeg sikkert i min livstid aldrig kommer højt nok op, og det har jeg måske heller ikke helt lyst til, eller langt nok ud, fordi der er den her antarktiske traktat, som har været på plads siden 1958, og de atmosfæriske forhold derude gør jo også sit, kan man sige. Man kan ikke lige komme derud, og jeg kommer givetvis heller aldrig derud på den måde. Og man kunne jo nemt, fordi de er jo så sjove, de har en masse arktiske stationer rundt omkring, og det er sådan, de har været sådan lidt fjollede, og de har dem faktisk placeret rundt omkring, sådan så at man kunne bede dem om at tænde på deres 24 timers webcam alle sammen samtidig, og så vil du kunne se, at solen er lokal, fordi der er nogle steder, der er mørkt, og der er nogle steder, der vil være lyst. Så enkelt er det, fordi de der stationer ligger ude i kanterne i den nordlige, sydlige og vestlige del. Så på den måde vil de have et forklaringsproblem, hvis man bad dem om det. Så det kommer ikke til at ske. Det kan man være helt sikker. Jeg har mange gode forslag, og der vil de jo heller aldrig tage sådan nogen som mig, som har sat sig ordentligt ind i emnet, ind i fjernsynet. Men det er jo en skandale, at man for licensmidler kan lave noget så dårligt fjernsyn, det synes jeg faktisk. Og det er jo ikke kun det emne, det gælder. Det er jo gang på gang. Fordi det hele er mere en styret agenda, hvor I skal lede sin bestemt retning, end egentlig I skal lære at tænke selv. Altså, det er jo sørgeligt, at vi har sådan et samfund, som ikke interesserer sig for viden, men for at lade sig lede. Så. Men jeg måtte altså udgive det her, fordi emnet flad jord, Aftenshowet, det er en ommerkapis, som de sagde i en eller anden tv-serie eller film engang, eller hvad det var. Det er simpelthen ikke godt nok, det der. Altså, det kan I ikke. Altså, i tvangsinddrevne licensmidler, så må man skulle i hvert fald give... I må holde op med det der latterliggørelse ad hominem udstillinger af folk. Altså behandle emnerne med respekt og tale ordentligt til folk. Selvom I tror på en spinglobus, lige her i Danmark lige nu, altså I suser rundt med 932 km mod øst, ikke? Det giver god mening, ikke? Og den såkaldte sjove koleoiske effekt. Prøv at gå over og så hælde vand op i dit hvad hedder det, i din hold da op. Ja, det går godt med i dit vandkar, skal jeg til at sige. Lad os kalde det for sjov. Det ser også for mange engelske videoer her til aften. Det er ikke godt med den internationalisering, så kan man ikke huske det danske sprog. Ne? Der kan man se. Nej, det jeg vil sige, det er, at hvis du fylder det op med vand, nu har jeg tilfældigvis et vindue, der vender stik øst. Så kan jeg jo tage min prop ud, og så kan jeg jo se den der såkaldte Coriolis-effekt, siges det for nogen. Ikke? Ja, det snor så enten højre eller venstre om. Det gør det forskelligt. Jeg har været inde og kigge på forskellige naboer, og Coriolis-effekten flytter sig åbenbart 3 meter, så kan det være modsat. Men tilbage til, hvad den gør i min håndvask. Der var ordet, kan jeg se det. Håndvask. Og det hedder det er jo køkkenvask. I min køkkenvask, der sker der det, der løber højre mod venstre, og venstre og højre om. Det er også ligegyldigt.
Det, der er interessant i det, det er, at mit køkkenvindue peger stik øst. Det vil sige, at den cirkulære bevægelse skulle jo sådan set køre op og rundt, og op og rundt, og op og rundt mod øst. Ikke? Den skal jo trækkes med den såkaldte Coriolis-effekt. Det gør det jo ikke. Det løber vandret den modsatte vej. Og det gør det i alle jeres andre køkkenvaske, eller badeværelsesvaske, eller hvad det være vil. Det løber ikke mod øst, som det jo så burde gøre. Så igen her, altså og det er jo altid sådan noget, du ved, det er jo sådan noget, ligesom når de skal vise det der med det buede univers, så tager de et lag og smider en bold ned i, se hvordan, ikke? Det er jo sådan noget børneteater, altså det er jo ikke noget med videnskab at gøre. Så ja, nu blev det en lidt længere video, selvom og en lidt længere snak, selvom jeg kun lagde 3 emner ud. Det kan være, at jeg laver nogle flere, for der er tonsvis af paradokser. Jeg kom vist også ind på et par stykker mere end 3 undervejs, men jeg vil gå tilbage til de 3 strikes, og jordkloden den er ude. Vandet ligger så altid fladt. Jordkloden består af 71% vand, det beviser sig selv. Nordstjernen står stille, og alle stjernerne går fra øst til vest omkring den. Det passer ikke sammen med den snorende heliocentriske model, og slet heller ikke med det, der sker i Newgrange, hvor ved hver vintersolværv, der kigger solen så ind den 21. december, og det gør den i 15 minutter ind i sådan en kammer. Og det har den gjort i 5.200 år, men det kan jo man jo ikke rigtig gøre, når det hele snor væk hurtigere og hurtigere fra hinanden. Det bliver lidt svært. Teorien, tyngdekraften, ja, jeg synes alene ordet forklarer sig selv, men der er mange unge mennesker i dag, der tror, at teori er fakta. Det er det ikke. Månen, som sagt, befinder sig 30 jorddiameter væk fra jorden. Og alligevel, og den bliver holdt fast i det her magiske tyngdekraftsystem, men alligevel så kan en fugl lette og sådan nogle ting. Ja. Der er mange andre gode paradokser. Der er noget med nogle fly, der er noget andet. Men jeg vil opfordre jer til at gå på nettet og kigge videre. Der er lavet utallige mange gode videoer. De fleste af dem er på engelsk. Hvis der er et behov for, fordi jeg arbejder meget med månen og stjernerne selv, men hvis der er et behov for, at der skal laves noget mere på dansk, så kan det være, at jeg udgiver noget mere. Det er ikke sikkert. Men lige den her måtte jeg udgive, fordi aftenshowet, ja, jeg siger det lige en sidste gang, det er nummer, kapish. Og så for jer, der så det og hørte det så langt, så siger jeg tak for nu, og på god rejse i deres søgen efter viden om, hvordan jorden reelt ser ud. Man skal ikke tro, man skal vide. Farvel.